Hvad, Drikken? Hvor skal vi sådan gå hen? Fuck, dreng. Hvad er der? Så skal jeg blive lidt fuld. Hvorfor er du fuld, Jakob? Jakob, du har drukket et glas vand. Et glas vand? Jeg tror, det er der vand, jeg lå der. Jeg har den der vand dernede. Jeg tror, der er puttet noget i. Jakob, det var ikke en eller anden mand. Altså, du var hjemme hos mig og fået et glas vand. Jeg tror ikke, det må være et eller andet. Altså, Jakob, tag dig nu sammen. Det er Altså, shit vand, Jakob, Vandhanen, du. altså, Jakob, du er ikke sej, fordi du spiller fuld, altså. Det kan virkelig ikke være. Altså, det kan ikke være sådan vand her. Jakob, altså. Jakob, kom vi går. Så fuck sker der for Jakob? Så fuck laver du, Jakob? De er fulde. Fuck laver jeg? Altså, hvad tænker du på? Jeg tror, han er bare fordi, han drikker. Jeg tror, han er sej, fordi han drikker vand. Altså, han spiller bare fuld for mig, så. Du skal ikke spille fodbold, Jakob!